Det er hårdt arbejde. Det er sved, og det er tårer, og det er ikke alt sammen en dans på roser. Og der er meget ofre, så det skal man være villig til. Hvis man skal nå dertil, uanset hvilken sportsgren, så skal man være villig til at ofre nogle ting. Og det har jeg gjort hen ad vejen, men jeg synes, det har været det værd. De mål, jeg har sat mig undervejs, har altid været både kortsigtet og langsigtet. Der er jo altid, det var der i hvert fald mit tilfælde, der sagde, at jeg skal være den bedste i verden på den position, jeg spiller på. Og det sagde jeg jo allerede som ungdomsspiller. Og der ved jeg jo godt, der ved man godt på det tidspunkt, men det er ikke sikkert, at det er realistisk. Men det er et mål, det er noget, man stræber efter. Og så har jeg haft det mere kortsigtet, hvor det er helt små basale ting i træningen. Du kan have mål omkring det første mål, det var for eksempel, at jeg skal etablere mig som fast mand, som en af dem, der starter inden. Og der går du så ind og siger, hvad for nogle ting skal jeg arbejde på i træningen? Er det mit forsvarsspil? Gå ind og prøve at forbedre det. Er det angrebsspil? Er det mine afslutninger? Men det er, hvor man sætter sig nogle mål for, hvad man skal så forbedre sig. Når man så når de mål, så sætter man sig nogle nye kortsigtede mål. Og det har sådan set hele tiden fulgt mig igennem den karriere, jeg har haft. Talent kommer du ikke langt med. Det er måske 10-20% af det i forhold til at starte med, men hvis ikke du har en rigtig indstilling til tingene, så kommer du ikke langt. Det handler meget om, der handler også noget om udstråling. At du viser, at du er villig til at arbejde for tingene, det får du meget mere respekt for. Får meget mere respekt for træner, for medspillere, hvis du yder en indsats, og hvis du viser, at du er villig til at arbejde for det her. Og trods alt så lave fejl, frem for en, som måske har talent, men ikke har indstilling til at gøre det, som der er nødvendigt. På det niveau, hvor jeg er, der er de fleste har et vist talent. Det har de altid haft, men det er dem, som ikke er faldet fra. Det er dem, som har haft indstilling til det. Der har været nogen i tidens løb, som måske har haft større talent. Der har også været spillere, som har haft større talent, end jeg havde på nogle tidspunkter. Men hvor jeg måske har haft indstilling til det, men måske også har haft et lille smule held i forhold til træner, der har haft troet på mig. Men det er forskellen. Folk, der har talent, men ikke indstilling, de falder stille og roligt fra hen ad vejen. Det kan være vildt frustrerende at dyrke holdsport. Både i forhold til, når selve det resultat, der nu kommer, ikke er det, man nu vil have, men også dagligdagen. Jeg spiller på et hold, og når jeg spiller i Tyskland, så spiller man med rigtig mange forskellige nationaliteter. Men det er, når du er i situationen, og resultaterne for eksempel ikke helt går, som det er, så det er ekstremt frustrerende at være på et hold. Fordi at uanset hvordan du selv har spillet, så hvis det ikke du fungerer som et hold, så opnår du ikke de ting, som det nu, du nu gerne vil. Og det kræver jeg rigtig meget. For det første, så kræver det ekstremt meget af træneren. Men hvis du ikke føler, at den træner er dygtig nok til det, han gør, så er det virkelig, virkelig svært for den træner at få et hold til at fungere. Men kunsten at få et hold til at fungere, er der ikke nogen recept på. Det er forskelligt i forhold til, hvilke personer du har på holdet. Men det handler, i det store hele handler det om at blande individuelle præstationer med holdpræstationer og få det til at gå op i en højere enhed. Det er desværre ikke, når selvtilliden svigter, så jeg har med tiden lært, hvordan jeg selv reagerer i situationer, når det går dårligt. Det er en meget svær ting at vende, men det handler om at vende den og stadig ture og gøre de ting, som man per intuition mener er det rigtige. Og det synes jeg, jeg har lært gennem tiden, at stole på mig selv og stole på mine kvaliteter i forhold til at sige, jamen, hvis jeg mener, at det er det rigtige at tage det her skud, så er det det, der er. Hvis det så går galt, så går det galt, for det gør det nogle gange. Man kan ikke vinde hver gang, man kan ikke se med alt. Og det er også en af de ting, som jeg er blevet bedre til. Jeg er blevet bedre til at takle modgang med tiden, og ligesom
sørge for at kunne forholde mig roligt og sige, jamen det hører med til det at være elitesportsmand, det hører med til det at fejle. Og så handler det om at lære de fejl, man nu engang begår. Men jeg har lært, hvordan jeg selv er i de situationer, og jeg har lært at vende det til noget positivt og vende det til noget, som jeg kan bruge til noget. Men decideret bange for at tabe har jeg aldrig været. Hvis man er det, så tror jeg også, man har et problem i forhold til at skulle vinde. Hvis man er bange for at spille nogle kampe, så tror jeg, der mangler nogle procenter i forhold til at skulle præstere.